Jeg fortæller lige lidt omkring det her mikroskop, hvordan man bruger det. Det første, man lige kan have gavn af at vide, det er, at man kan tænde det her om bagpå. Der sidder sådan en lille knap her, som man kan slukke og tænde på, og man kan se, at det er tændt, når der er lys i lampen her. Man kan skrue op og ned for det her lys her på siden. Så der kan man lige justere, så når man kigger ind her, at man ikke bliver helt blændet, men at man stadig kan se cellerne. Så har vi den her plade, som man skal lægge sit præparat på, det man skal kigge på. Der har man sådan et objektglas, det er dem her. Og så vil man lægge en eller anden, f.eks. et blad her, og så putter man sådan et lille dækglas henover, som er de her meget små og tynde, og dem skal man være lidt forsigtig med. Henover her med lidt vand på, og så er man klar til at lægge det ind. Man kan lige vippe den her ud til side, og så er der sådan en holder her, man kan lægge det ind i, der holder fast på det. Så kan man ligesom finde sine celler, og man skal kunne rykke lidt rundt på det, så det kan man gøre på den her skrue. Her der skruer man selve pladen frem og tilbage, og her der er det den her holder, der holder objektglasset, der ryger fra side til side. Så der kan man altså få den til at være det rigtige sted under linsen her. Man har forskellige linser, og der har vi, man kan ligesom rykke på dem her. Her skal man starte længst ude, der står på, hvor meget man er zoomet ind. Men man skal altså starte her med den røde, som er længst væk fra. Og så skal man finde cellerne. Det er meget svært at finde dem, hvis man starter med de andre. Så start med den røde og find dem og stille skarp på dem. Og så kan man zoome mere ind. Når man skal stille skarp på dem, så skal man kunne køre den her op og ned. Det kan man gøre på den her. Og der er både en stor herude, hvor man kan køre op og ned i sådan grovere træk. Og så hvis man kun skruer på den her ude, så er det sådan en finjustering. Så det er der, når man næsten har fundet dem. Og så hvis det er helt skarpt på dem, så er det den fine herude. Så tror jeg, I er klar til at